Det var meget bedre. Sådan der. Goddag, og velkommen til det første episode af mit Minecraft. Det kunne være, at jeg skulle begynde at tage normalt. Det kunne være, det var en god idé. Hehe. Nej, i hvert fald. Velkommen til første episode af mit Minecraft. Jeg ved ikke, hvad den skal hedde nu, men det finder vi ud af. Det står oppe i titlen, hvis du ikke vidste, hvilket jeg tror, du gjorde. Anyway, hvad skal vi kalde verden? Vi skal kalde den for... Rimelig hverdags YT. Sådan der. Survival. Hardcore. Nej, sgu ikke hardcore. More world options. Hvad skal vi kalde det? Vi skal sige deer. Nej. Derp. Meget bedre. Done. Rimelig hverdags. Derp. Looking good, I must say. Så survival, og igen, jeg vil bare lige starte, fordi I har nok set velkommen video, men det her er den første officielle video, altså med rigtig gameplay, og ja, og så nu kan I så møde mig. Mit navn er Sebastian Christensen. Ja, fortæl dem selv. Det gider jeg ikke, eller det kunne jeg godt, men jeg ved ikke, hvor interessant det vil være, så det vil være lidt nytteløst. Det skal I nok få at vide, så I bliver at se vores videoer. En lille hint der, i hvert fald. Nummer 2, ham møder I snart, det kan jeg love for. Han hedder Kenny. Så ja. Det var et mærkeligt spawn point, det her. Kan jeg? Giv mig ikke nu. Kan man tage dem hjem? Jeg kan godt tage dem. Nice. Det er fjerde gang, eller sådan noget, jeg har set dem i min Minecraft karriere. Jeg spiller ikke så meget Minecraft mere. Gå sådan en gang imellem. What the fuck? Jeg ved ikke, jeg synes det er vist lidt charme efter de har uploadet det til, opdateret det til 1,1. Det ved jeg ikke. Jeg kan bare huske at jeg spillede Minecraft. Jeg ved ikke, det er så langt, det er ikke sådan 7-8 måneder tilbage eller sådan noget. I marts sidste år, 2011. Der kan jeg huske. Og der kan jeg bare huske, jeg synes bare, det var helt fantastisk. Jamen, så er vi der tilbage igen. Sorry for det der. Det var lige mit fraps, der lukkede ned. Meget mærkeligt. Meget uventet. Nå ja. Det eneste der skete, det var bare, at jeg fik noget mere træ, og så fik jeg ingen okatter, men så fik jeg lige en lille træ her til at plante, når man skulle bruge et træ, tror jeg. Ja, anyway. Så skal lige bruge, hvad er det? Det er 16. Jeg skal bruge nu her. Og så kan jeg lige gå ind og finde et awesome sted. Det ser meget godt ud, det her sted. Men ja, jeg skal jo lige finde et godt sted. Eller et sted, man har lyst til at være. Fordi det er meget fedt, det her. Gå væk, lyd, klamlyd. Fordi der er vand, og sådan noget, og så er der, hvad hedder det? Jeg kan ikke huske ordet. Anyway. Tænk derovre, I ved nok, hvad det hedder. Mose, tror jeg. Ja, det er mose. Så er der mose derovre, og så er der jo, der er normalt herovre, men jeg kan ikke lide at kigge på mose, hver gang man går ud der. Det vil være lidt noget, kan man sige. Jeg mener, hvad der er. Gravbjørnmanden. Haha. Bad one, I know. What the fuck that shit. Sådan der. Nu har jeg 16, så går vi ud, og så dræber vi en kylling. Fuck dig, kylling. Lalalala. Once upon a time, there was a man named the Chicken Killer. Kom nu, sådan der. Det skal blive voldsomt. Okay. Sådan der. Hvad skal vi så hen nu? Jeg tror vi går den her vej. Det ser mest... Det ser friskest. Kan man sige det? Det ser bedst ud i hvert fald. Så går vi den her vej. Bum. Og så op her. Jeg har lyst til at bo i skovområdet. Er der enten skov og ørken? Og sådan noget det. Jeg tror det ikke. Jeg ved det ikke helt. Det kunne være fedt nok at bo her, fordi så har man så mange åkander ved her. Jeg går de åkander. Men... Ja. Nej, jeg ved det sgu ikke helt. Det her det ser godt ud. It's looking very promising, I must admit. Okay, fint nok. Jeg snakker selvfølgelig. Mit navn er Sebastian Christensen, som jeg har sagt tidligere. Jeg er fra Horsens. Tæt på Horsens og omegn. Eller bare Horsens omegn. Ikke Horsens over omegn. Jeg bor ikke flere steder i Horsens. Det er lidt mærkeligt at lægge. Jo, det tror jeg nok lige det vel. I hvert fald så at jeg er fra Horsens omegn. Kenny der
vi går i parallelklasse. What the fuck? What you got, bro? What you got? What you got? Altså, kom du ud af vandet, så du kan dø, altså. Kom nu, kom nu, kom nu. Sådan. Anyway, woof. Så ja. Det er vel bare... Nej, ja. Hvor kommer jeg fra? Ja, okay. Fint nok. Vi går i parallelklasse sammen. Det har vi... Vi går begge to i 9. klasse. Vi er halvvejs igennem 9. klasse, ligesom alle andre, der går i folkeskole, og andre universiteter og gymnasier, jeg ved ikke lige. Ja, jeg skal på statsskolen næste år, og Kenny tror jeg skal på teknisk skole, jeg er ikke sikker. Men altså, det må jeg lige spørge ham om, hvis I vil vide det. Jamen ja, så var det lidt om os. Kenny en taber, og det så ved det, så er vi forberedt. Han er den største taber, jeg nogensinde har mødt. Det er sørgeligt, men ja, det må være sådan nu derovre. Og ja. Nu er jeg forberedt. Jeg kan ikke sige, at jeg ikke er forberedt nu her, vel? Men jo, men hvis I ser vores videoer, så vil jeg også vide, at vi kalder hinanden for taber rigtig meget. Og nej, vi hader ikke hinanden, håber jeg. Jeg håber ikke, vi hader hinanden i hvert fald. Det vil være lidt sørgeligt. Det vil være lidt sørgeligt. Ja, det vil det. Ikke. Ja, det er nødt til at komme. Shit. Sådan der. Hvorfor er der ikke nogen gode steder? Hvad fanden er det her? Nå, med tagværken, det kunne være, at de skulle forklare om det. Det er bare... Jeg var faktisk inde på kigge på den der Minecraft for Kids. Jeg brugte en gang, altså for nice. Awesome. Og så inden den er så lukket nu her til update, han gad ikke mere. Det er nok, siger jeg bare. Og så var jeg så inde på... på en tråd der, hvor den stod. Og så jeg så, at han har sat til... han havde sat, at den bedste... klart den bedste texture pack, man kunne finde af sådan en tegneserieagtig stil, I ved. Det var den her. Og jeg må give ham ret. Jeg har ikke set bedre. Jeg har set bedre texture packs, men jeg har ikke set bedre. Shit, sådan der. Hvad skal vi så lave? Vi skal lave et lille øksen. Ja, jeg gider sgu bo her. Prøv at se, jeg kan ikke bo på det her. Det kan man ikke. Nej. Jeg laver en båd. Jeg laver en båd. Fuck det. Jeg laver en lille båd. Så har vi en båd. Båden ser faktisk nice ud. Se det der. For derovre. Creepy. Også må det til at lave en seng, nemlig. Kom tilbage her. Kom her. Sådan der. Så har vi alt, hvad vi skal bruge til at lave ingenting, fordi vi mangler stadigvæk 2 endnu. Sådan der. Jeg fik man ikke noget. Fuck dig. Sådan der. Nej. Sådan der. Tag det over. Ja, det kan vi godt. Jeg skal hvis man starte ind i dem her. Jeg kan lige prøve. Kom så. Realisme for the win. Der kan man godt se. Jeg tror også, hvis du er ude og sejle i virkeligheden, du sejler ind i dit åkanden, så tror jeg også, at din båd den smadrer ned. Det må faktisk være lidt ned, hvis den gjorde det. Jeg er lidt hæsel her. Og det må jeg undskylde, hvis det er ikke altid, tror jeg. Muligvis. Ja, nu kan jeg køre mig selv sådan her. Så, men det kan jeg. Ja. You know what I mean. You know what I'm meaning. You know what I mean. Virres. Lige tage den her ned. Den er altid god her med. Derovre, det synes jeg ser meget godt ud. Fuck, men det bliver et minifelt det her. Okay. Come on. Nice.